Til forsøget skal man bruge 250 ml bærglas, et papir, 4 forskellige sticks i nikkel, nitrat, kobber og jern. Vi starter med nitrat. Det første, vi skal gøre i forsøget, er at tage sticksen ned i havvandet. Nu tager vi den anden stiks ned i postevandet. Nu gentager vi den samme proces, bare med kobber. Igen gentager vi den samme proces, bare med nikkel. Og til sidst gør vi det med jern. Der var for lave værdier af de 4 stoffer i Øresundsvandet. Derfor besluttede vi at lave et forsøg, bare hvor vi kom med overdrevet mængder af den i, fordi vi ikke kunne se nogle resultater på det andet. Til dette forsøg skal vi bruge 400 ml bærglas, et papir og kobber, nikkel, nitrat og jern. Vi starter med at blande normalt postevand op i alle de 4 stoffer. Nu mixer vi de individuelle stoffer sammen for at sikre os de bedste resultater. Nu bruger vi de samme sticks igen for at teste de forskellige værdier. Som I kan se her, kan vi se meget tydeligere resultater. Her er resultatet af første forsøg, og som I kan se her, er der meget lave værdier i vandet. Og her er resultatet af andet forsøg, og her er der meget tydeligere resultater, da vi kom overdrevet mængder i vandet.